Hej. Hej. Hej, hej. Hej, Helga. Hej, og velkommen til Ordblokken. Jeg hedder Helga. Ja, og jeg hedder Steffen. Og måske så kender du os allerede fra for forestillingen Ord. Ja. Yeah. Her Herinde på ordblokken, der kan du få en masse mere at vide om forestillingen. Mm -hmm. Du kan også høre sangene fra forestillingen, ord, og så kan du se traileren, hvor man kan se sådan en masse små bogstaver, der hopper og danser rundt. Ja, og, og faktisk så kan du også se en masse flere ordstop motion film, som der er lavet af nogle forskellige skoleklasser. Mm -hmm. Men vi har også lavet en masse. <laughs> kan du for huske den gang, hvor vi lavede den der med juletræet? Nå, den der blev til træjul. Ja. ja, lige præcis. Og du kan faktisk også lave din egen overstop motion video. Og hvis du vil se, hvordan du gør det, så kan du følge med, eller du kan se det lige heroppe. <laughs> så øh, rigtig god fornøjelse. God fornøjelse. Hej hej. Hej.